Du skal ikke bestemme, hvad jeg skal lave her. Det skal... Nej, det skal jeg nok bestemme. Færdig arbejde. For så får du simpelthen et par på frakken. Ja, det kan du godt være. Men jeg skal... Nej, det skal du ikke, for det bestemmer jeg. Ja, det er du bare lige meget. Så du ringer med. Du kan ringe hjem til bedstemor, kan du? De hjælper ingenting. Ja, men det skal du have lige at møde. Bare! Ja, ring til bedstemor. Jeg er ligeglad. Farmor, hun... Gud. Bare ring til farmor. Så ringer du og slader til farmor. Jeg er ligeglad, for det er mig, der bestemmer her. Ja. Ja. Men det er stadigvæk mig, der bestemmer. Ja, det var fint. Så slutter vi. Så slutter vi den der lille en, for det er mig, der bestemmer her. Kan du forstå det? Skal vi tage skændes om det, hva'? Ja, ja. Du skal ikke bestemme det. Det gør jeg. Ja, det er det lege, det lege. Da, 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 da. Nå. Nå. Du gør ikke. Au. Det bestemmer jeg. Jeg går til mor og slager. Slager, Hank.